Jeg valgte Frederiksberg, fordi at jeg synes, det var en dejlig bydel. At der var noget helt specielt. Jeg fornemmede også, at der var en nærhed mellem politikere og borgere. At alle politikerne har jeg indtryk af, mere eller mindre, uanset hvad parti de er fra, også nærer den her kærlighed og til byen og omsorg for, at den trives. Jeg går rigtig mange ture på Frederiksberg, og jeg holder rigtig meget af at gå og kigge på de gamle huse, som er så velbevaret her, og benytte de grønne områder. Men især at se den arkitektur, og at man har gjort noget for at bevare det historiske præg her i byen, så man kan fornemme byens historie, når man går rundt på Frederiksberg. Jeg hedder Vivi Hollænder, og jeg er flyttet til Frederiksberg for 4 år siden. Og jeg har været utrolig glad for at flytte her til Frederiksberg. Lige nu der sidder vi i Kammerabæks hus, som jo er en af de ældste gårde på Frederiksberg, som går helt tilbage til 1600-tallet, før der overhovedet var noget, der hed Frederiksberg by her. Og der er det jo sjovt, når man går rundt og kigger på billederne her, og kan se udsigten herfra, hvordan den var på den tid, og kunne se, at der er de siddet og kigget ud over havet, når de har kigget ud af vinduerne. Det er jo meget svært at forestille sig, når man i dag kigger ind i de sorte betonklodser, som Københavns Kommune har opført lige op og ned af hegnen der. Når man har et grønt område i en by, så er det jo det, der gør, at man kan holde ud at leve i den. Der er jo ikke nogen, der vil kunne holde ud at leve i sådan et stenbrugshelvede. Det gør, at man kan få fornemmelsen af natur og luft og lys, også selvom man bor lige midt i centrum af det hele.